bare sætte to på, og så åbne den ikke nu, så har vi lige til Bette Bolt. Er det det, vi gør? Det er jo nummer på den. Andre gange, så er de fulde af nummer. Hvordan er salget af løjer gået? Det går fint nok. Jeg tror, der er tre, der er vundet, eller fire. Er det nogen, der kan vinde? Ja, fire. Ja, fire stykker. 4-5. Det er jo fint. Ja. Hvad sagde du i familie med Rudolf? Måske. Har du vundet noget, Erik? Ja. 89. Ja. Jamen, der har været rigtig mange mennesker, og jeg tror, de er kommet meget efter hjemme. Pesto og kager, det er rugbrød, og det er forskellige hvedebrød, og det er julekrydderkager, og det er pesto, og det er kager og kleiner, og alt muligt. Gamle skab har vi også solgt. Kufferter og ting og sager. Og en, der er gået med et skab, så det ser lidt råd ud rundt omkring. Ja, så det kan vi ikke klage på. Det er kun regnen. Ja. Og på jæs. Alle sammen. Thank you.
der blev der nogen. Jeg har ikke fundet nogen af nogen, der er. Scheisse. Det er fantastisk, man kan få brugt sit kort rigtig mange gange. Det er dejligt. Det er fuldstændig fantastisk. Vi kan ikke nå det hele. Nej. Ved du hvad, jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt. Men jeg skal jo opleve det i dag, nogle små, der kom. Vi skal væk herfra. Jeg tror simpelthen ikke at være her, de er for grimme. Jeg har sådan set fået lov til at passe biksen her lidt i eftermiddag. Min kone er her jo ikke til at passe det, så derfor har min datter passet det faktisk, og nu har jeg lige 10 minutter et kvarter, hvor min datter så er rundt og kigger på de andre butikker. Jeg synes faktisk, det har været ganske pænt. Det har været sådan stille og roligt. Folk er kommet sådan en, ikke en lindstrøm, men sådan en drøbende ind hele dagen. Så jeg synes, det har været rigtig fint. Vi har haft butikken i 3 år, og vi har faktisk været med alle 3 år. Der er rigtig fint fremmøde. Der har været, jeg ved, jeg har ikke talt på, hvor mange mennesker, men i stedet mellem 80 og 100 mennesker har været. Så det er rigtig fint. Så ja, vi har også haft et fint salg på vin og garn, så det har været en god, god dag på alle måder. Folk har hygget sig og siddet her ved bordet og snakket længe, også efter de egentlig var færdige med at være her og handle osv., så de sidder og snakket alligevel. Det er dejligt. Hvad er det? Synes vi er det skud. Vi lader os til juleaften, så skal vi fejre fag. Og vi får fint.